God aften alle sammen. Jeg skal lige have logget ind her. Jeg ser, om jeg kan det i dag. Jeg har problemer med lidt med at filme. Lad os se, om vi kan få det til at funke. Hej Malene. Det var sgu lige for meget her. Det er bare millimeter, det skal bare lige rykkes kun. Det er så irriterende, men sådan er det jo. Nå. Lad os se. Åh, jeg skal da have lyden fra min computer her. Sådan. Så. Lige et minuts tid mere. Nå, undskyld mig, I sådan bliver helt rundt, så ser jeg bevæger på mit kamera hele tiden her. Men det ser jo ikke særlig godt ud. Nu tror jeg, at den er i vinkel. Den bliver i hvert fald ikke anderledes nu. Sådan er det. God aften, god aften, god aften alle sammen. Og velkommen til. Jeg har fået den her månedskit her, som jeg har fået alle de andre måneder. Jeg har desværre ikke været med fra starten af. Jeg er fra 9'erne af. Så jeg har jo været med i et års tid nu. Så det er jo dejligt. Det er jo fedt at prøve at være med til sådan noget her. Det er deres 2 års fødselsdag, og derfor får man alle sammen, der har købt det her, fået sådan en nøglering her i gave. Det er sådan en lille sølv en, hvor der står Novo, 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 Novo. Og man må endelig ikke glemme, at det er Novo-produkter, de kører med. Men jeg synes nu, den er rigtig sød. En lyseblå en. Så den er rigtig, rigtig sød. Og så har de lavet det der med det der diamanthalløj ligesom oppe i toppen her. Det synes jeg, det er meget fedt. Yes, det var det. Nå, nu har jeg fået den her. Det er en vintage drop. Og den hedder... Ja, det gør den. Her. Colonial Blue. Og den, når den tørrer, så bliver det sådan en mat en. Det er meget fedt. De er rigtig, rigtig flotte, faktisk. Den skal forestille at være en lyseblå, men jeg synes godt nok, den er lysegrå. Men ja, sådan er det. Den sætter vi lige herover. Og så er der en glitter crops. Sådan en lille lyserød-agtig en her. Rigtig, rigtig fin en. Jeg tror bare, vi har fået en før, men... Det gør ikke noget. Man kan aldrig få for mange af de der. Og så den her gang er de gået ned i mindre flasker. Men til gengæld har fyldt dem helt op til randen, så når man åbner, så ryger det altså mod, tror jeg. Og der er 2 slags. Den ene er en olive green stars. Det er små stjerner. De er grønne. Og så er der en festival gold circles. De der cirkler i guld. Sætter vi lige herover. Sådan der.
Og så er der en til af deres engpad. Den her gang er den orange, den hedder Carrot Sticks. Jeg har ikke haft åbnet den endnu, men lad os se om vi kan. Det kunne vi godt. Wow, den ser noget våd ud, så jeg tror, at der er masser af pigment i hvert fald. Jeg er jo oppe på det her antal nu her. Det er jo ikke altid, man får. Så den skal der ned i samlingen her. Synes jeg da. Eller den her vej, det ved jeg ikke. Og den her, det er bare sådan en fra Tim Holtz til Distress. Oh, de passer fint, bortset fra, at de døver lidt. Men Matt, det gør de jo nok ikke, når den fyldt helt op. Skidt pyt med det. Sådan der. Og så er der den her fede en her, som vi har fået nogle stykker af efterhånden. I blå og grå og lyserød og alt muligt. Og nu er den i lilla. Og så endelig har de sat den her herned. Den havde de ellers normalt sat herop til. Ligesom de også gør med deres markers. Så når det er, man piller den af, så ved man jo ikke, hvad den hedder jo. Fordi det er det sidste sted, der står det der. Og så selvfølgelig på den her, ikke? Men hvis man nu har fået smidt det ud og smidt den der dims ud. Ja. Det man kan gøre, det er, at man kan trykke op i spidsen her. I toppen. Bare tryk ned. Og så kommer det stille og roligt her. Man skal ikke hamre den ned sådan der. Men bare sæt den ned et sted, og så tryk ned. Så kommer den ud her. Super, super flot, prøv at se. Så, yes. Nu skal jeg bare huske, at jeg har prøvet noget på. Det var den. Og jeg gemmer selvfølgelig pakningen her, fordi der er jo både noget glimmer her, noget der og her, og ellers så kan vi jo bruge den til et eller andet flot tag eller sådan noget på et tidspunkt. Så det ved jeg. Og så er der det her papir med. Altså jeg har blandet følelser med det her. Nu skal jeg prøve at lave noget af det med det her papir her. For ellers var det aldrig brugt. Det er jo farver og striber alle sammen, altså og prikker og det er normalt slet ikke mig, det her. Men jeg er blevet sådan lidt hook på det der. Men nu bruger vi det ikke i dag. Vi bruger den der, tror jeg. Og så bruger vi den grønne der. Men lad os se, hvor meget det kan blive til. Det er jo ikke engang sikkert, at vi kan nå så meget jo. Og så er der tre linning. Og de her linning her, det er også det, man kan købe hos Intis Hobbyverden. Det er super lækkert og rigtig god kvalitet. Og det kan du også købe enkeltvis. Og det her, det var ellers normalt et A4 papir. Men jeg har lige klippet dem til, fordi jeg skal bruge halvdelen af hver, næsten. Så ja. Så jeg har forberedt en lille smule i dag. Meget lille smule. Kun lige skal til. Jeg har ikke stanset ud eller noget som helst overhovedet. Hvis man gerne vil have at vide, hvad alle de her farver de hedder, så kan vi godt lige gå igennem dem. Vi går lige sådan her. Vi skal lige passe på den grønne der, fordi den kan altså godt skinne lige op derinde her. Vi har en mustard yellow. Det er jo den der. Så har vi en cornflower blue. Det er jo så lyseblå. Den her. But. Og vi har en pumpkin orange. Det har vi der. Vi har en emerald green. Det er jo så den grønne der. Og så også mirror card. Emerald green. Og den næste er så glitter card. Ruby rich. Og det er jo den der. Så det er de papir. Sådan der. Så de bedst på, at det ikke vælte alt sammen. Så er der sådan en mappe med her. Et ringbind. Og det er der cirka hver tredje gang. Så man har tre af sådan nogle her inde i et ringbind her. Så det er rigtig lækkert. Og så får man alle sine
stempler og dice ned i sådan her hver eneste gang. Og det er også rigtig lækkert. Førhen, der lå de ikke i sådan nogle poser her. Der lå de bare på en plade ned i. Sådan en plastikplade gennemsigtig. Så når det var, man tog fat i det her, så lå det hulter til bulter over det hele. Det var ikke særlig sjovt. Der er sådan et lille klistermærke med hver eneste gang. Nu er det sådan celebrate. Det er for, at man kan putte det på sin halløj her. Eller hvor man nu ellers har lyst til at sætte det. Og så kommer der lidt om nogle forskellige Craft Perfect papirer, man kan købe. For Tonic Studio, der har jeg fået den der, den der, den der. Jeg kan ikke huske, om jeg har fået nogle af dem deroppe. Det kan jeg ikke huske. Men de tre hernede har jeg i hvert fald. Så det er jo rigtig godt. Sådan der. Og så er der sådan en her. At hvis jeg køber for 10 af de der halvøjere, så får jeg en gave. Så nu må vi se, om jeg overhovedet kommer til at bruge det. Og ellers så kan det jo være, at jeg lægger det op til en af jer, så I måske kan bruge det. Vi kan jo lige så godt benytte os af det. Så ja. Her der står der så, jeg ser her, vender den der. Der er en happy birthday. Der står, it's your day. Hooray! Best wishes. Der er en stjerne. Stjerner, nogle dulutter og nogle stjerne. Og sådan nogle til... Ja. Ikke til æsken her, men det er til balloner. Og så er der nogle små lys. Og her, der har vi så dice'ene. Og der følger altid dice og stempler med hver eneste måned. Og i den her måned har jeg for eksempel givet 307 kroner, inklusive forsendelsen. Så det er ret billigt. Vi har et omrids her, som vi skal bruge. Og en ender her, som vi også skal bruge. Og så kan jeg ikke rigtig beslutte, om vi skal have noget inde i midten. Det tror jeg ikke. Og så er... De her balloner også med her. Så ja. Og så står det her celebrate. Der står happy birthday. Og så er der baggrund med til dem. Det er meget fedt. Så jeg synes da helt klart, at vi skal hoppe ud i det, når vi har kigget på ballonerne her. Det er det, jeg synes, der er meget fedt ved Tonic Studio, det er, at der følger altid sådan nogle her med. Og der er stort set altid 10 med. Så det synes jeg er rigtig flot at få så mange med. Men ellers kan man også købe dem her. Kan jeg lige se. De hedder måske bare Balloon Trio Shaker Refill Set. Jeg kan ikke rigtig se noget nummer sådan rigtigt. Om det er det her. Det kan godt være, det er det her. 2300E. Og så en understreg B. Og så hedder det Balloon Trio Shaker Refill. Jeg kan lige prøve at gøre sådan her, så kan I jo selv gemme det, hvis det er. Ja. Så lad os kaste ud i det. Ta-ta! På min ene side herover, der har jeg min Big Shot, den der Fold Away. Den her stående her. På min anden side, der har jeg den der Sidekick. Hvis der vi skal have noget småtteri ud. Så lad os se på det. Som sagt, jeg havde klippet noget ud her og taget noget grønt her. Jeg tænker, vi skal have vores dejsæt her. Vi skal starte med at lave baggrunden. Dem skal jeg have to af. Fordi jeg har set et... En af de der videoer der fra Tonic Studio. Snit, der kan folde. Og sådan et kort har Heidi lavet til mig. Og jeg synes, at det så rigtig spændende ud, det der. Så jeg tænkte, det vil jeg også prøve. Og især når jeg nu har en dice til det. Og vi skal lige se her. Jeg har bare fundet et eller andet grimt washi tape frem.
Og en god idé for, at det ikke skal klistre for meget ned på papiret, så gør jeg lige sådan her på dig selv her. Eller på en bluse, eller på et eller andet andet. Men bare pas på, at der ikke kommer for meget snisk-snask med. Jeg tænker bare, at vi prøver på her. Det burde være rigeligt. Jeg kører lige den her ud. Jeg skal nok lige have rykket min kaffe derovre fra. Det er jeg ikke lige tøjt fra. Og jeg har også min iced tea med i dag. Hvad siger jeg så? Hej Hanne, og velkommen til. Nu skal vi jo lige passe på her. Se her. Jeg vidste det bare. Hey. Man skal passe på de der klistermærker. De river i papiret. Jeg håber ikke, det har nogen betydning lige der. Men det må vi jo se på lidt. Sådan der. Så skærer vi den her ud. Jeg undskylder altså meget med, at den er så dårlig til at zoome ind i dag. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Nå, vi kører den her igennem min Big Shot herovre. Jeg skal vi snart have skiftet plade her, kan jeg mærke. Den buler for meget. Jeg skulle lige sætte den der ned på gulvet også. Og så lægger jeg lige den her ned. Sådan der. Sådan der. Lad vi den lige blive på her, fordi vi skal lige have lavet en til her. Jeg skal også snart have en ny plade på her. Det bliver beskidt det her. Det er ikke så godt. Nå, nu skal jeg ikke lægge den der op. Vi prøver lige at se, om vi kan redde det på den der. Fordi på den ene af dem her, der skal vi ikke bruge det nederste. Så det passer meget godt der. Lad os prøve. Jeg lige at rejse mig op og gøre det her. Det at gøre det på siden her, det er godt nok svært. Sådan der. Den er blevet helt buet. Godt, så kan vi godt lægge den her væk. Og den putter vi selvfølgelig her på med det samme. Det bliver helt båret. Hov. Det er måske ikke forkert. Nej, det var det rigtige. Sådan der. Godt, så lægger vi lige den her op. Godt, så har vi to af dem. Dem her fjerner vi lige. Dem tror jeg ikke, jeg kan bruge. Men man ved aldrig. Sådan der. Så skal vi have. Dem her skal jeg bare se her. Man skal bøje den her. Og så bøje den her lille dulidut, der er her. Hvis man kan det. Det kan man. Sådan der. Så det er vist noget, hvad man skal gøre sådan her. Ja, man skal klippe den der af. Og så kan man til at være sådan der. Ta-ta! Ned her. Sådan der. Og så bukker man den jo op sådan der. Eller hvad? Nej. Er der nogen, der kan hjælpe? Hej Heidi. Kunne du ikke finde mig, Hanne? Jamen, jeg er der lige her. Jeg render ingen steder. Ja. Det er sådan her, tror jeg.
Nu skal den her lige bukkes væk derfra, så man ikke kan se den. Eller hvad? Ej, nu gør jeg lige sådan her, som jeg mener, jeg så på filmen. Det gjorde sådan her. Lagde den helt op til her. Og så skulle man lime dem der sammen her. Ja, yeah, det var sådan, det var. Yes! Det skynder man lige hurtigt gøre. Hvad mindre jeg skal have noget ind og lægge der? Det tror jeg ikke, jeg skal. Nej, så kan man godt komme til det alligevel. Og det der kommer bare bagsiden, så det gør ikke så meget. I dagens anledning, så bruger vi også lige vores Novolim her. Det er noget tid, siden jeg sidst har brugt den, så lad os se, om den dutter. Den er godt nok flydende i dag, hold da. Den varme her, der har været her i lang tid. Al min lim er fuldstændig gået til. Det er rigtig, rigtig irriterende. Kan vi sikre os, at det her det sidder helt lige. Det må da lige være en dej for dig. Når det er en dit-lidut. Ja. Har de den her, det er til sådan en hvad fanden var det nu, jeg gjorde? Jo, så den her. Ligesom det der kort, der du havde lavet til mig. Dyt. Så det vil sige, at jeg skal faktisk have lige med den der på os. Aha. Det vil sige, at jeg kunne godt have undværet den der. Den ene. Nå, pyt pyt. Nu har vi da den. Så skal vi lige have lavet den her. Og hvis vi nu lægger den her herop og ind i mit hæfte her, så kan det ikke gå helt galt i byen. Og, der havde jeg tænkt, at det skulle være sådan en her. Super flot, ikke? Vi prøver. Må vi se, hvordan det bliver. Jeg kan lige huske at fjerne den der, så vi ikke får klistret ud over det hele. Og den der behøver vi ikke at putte noget på. Den håber jeg ikke rykker sig. Jeg rejser mig lige op her, så kører jeg den igennem. Ja, husk jer. Jeg løber ikke. Jeg tror ikke rigtig, jeg kan køle så langt. Sådan der. Så kan I bare se, når man piller den her fra her. Jeg kan lige hurtigt herned. Sådan der. Når man gør det, så kommer der også hose balloner ud af den. Kør den lige ind her. Sådan der. Der kommer både balloner, der kommer dutlidutter, og hold da op, se nu her. Og der er ikke noget af det, der satte sig fast her. Nå, det var ellers det, jeg skulle brugt. Nå. Se her, hvor fint den er. Det kan godt være, vi lige skulle have skåret den her ud. Eller hvad? Det må vi lige kigge på her. Jeg tager lige et stykke karton her, og lige lægger det her op på. Men det, jeg ved, der skal blive til noget. Der er vist ikke noget der. Er der ikke noget her? Nej. Sådan der. Så skal jeg lige bruge den her. Fordi det kan man jo bruge på et andet kort, jo, de her små dutter. Det er jo synd at smide det ud. Sådan der. Kom ud.
Nu håber jeg ikke, at tingene her blænder for meget. Jeg kan lige prøve at putte den her på her. Oh. Den det skulle vi ikke have her, det skulle være der. Og så fjerner vi lige alle de der dutter der. Og så herinde, der er stjerner inde i os. Der er stjerner og nøj, en masse ting. Nu kan man jo proppe alle mulige farver ind i jo bagefter, hvis det er det, man har lyst til. Men jeg tænker lidt, at vi skal... vi skal lave den her. Som et checkerkort. Og så... Men det mener jeg skulle have nogle balloner også ind i her, men det kan jeg da ikke få ind her. Tror jeg da ikke. Hov, hov, dem her skal jeg også lige huske at have med herover. Nå, det er måske for sent nu. Nå, jeg lægger det hele over, så må jeg jo se, om jeg kan finde ud af det. Det er nok ikke sikkert. Det er fordi, der ligger sådan nogle pakker rundt omkring inde i det her også. Ligesom, heroppe, der er det sådan ligesom et træ af nart. Og hernede er der ligesom et træ, og her der er pakker og balloner og stjerner og faner, og jeg skal give, der skal jeg. Der sker rigtig meget på den her. Den er vildt, vildt flot. Og den kan jo bruges til rigtig mange slags fødselsdage. Det er jo både til børnefødselsdage, voksenfødselsdage og alle slags fødselsdager. Nå, vi gør bare noget andet med det her. Så. Så putter vi bare noget glossy accent i, og så propper vi noget glimmer i. Hej Helle. Ja, det er lige krimskrams til checkerkort. Det er nemlig rigtigt. Man skulle tro, at I kender mig med mine ord. Det er når det er, at min hjerne den er stået af, og jeg ikke kan huske, hvad tingene hedder. Så hedder det ditter og dutter og krimskrams og... ja. Ja, man er jo ikke 25 år længere. Man er jo 29, ikke? Plus et par sommer, eller noget. Det er da irriterende, at de vil bare ikke ud den der. Sådan, der kom den. Sådan. Nu så jeg også lige på bagsiden, der var lige noget her. Se så lige her. Der er også noget her. Hold nu op, der er altså mange... dutter. Det er bare så her. Se lige. Så det ikke godt ud. Helt ærligt. Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Det er så bare meningen, jeg skulle have skåret den der ud, så ved I hvad, det gør jeg altså lige. Jeg skal bare lige have taget lige her herop. Sådan der. Det er til et andet kort på et eller andet tidspunkt. Hvor kan jeg lægge den hen? Der kan jeg klikke den ud. Jeg ved ikke, hvor jeg klikker. Jo, herop, der kan jeg lægge den. Jeg har slet ikke fået proppet nogle ting ind derop endnu sådan rigtigt, ud over min infirmary bøger der og mit lim der. That's it. Nå, vi skal lige have skåret den der ud. Synes jeg lige. Så vi finder lige ikke den, men den her. Der er plastik, lægger vi det der op igen.
sådan der. Det skal jo nok være den her, jo. Fordi jeg ville jo gerne helst have nogle ballonger ind i her. Selvom det kunne jeg jo godt få alligevel, jo. Fordi så kan vi bare tage dem her ind i sådan her. Ja, yeah. Se. Det er da sådan der, vi gør det. Smart. Jeg tager lige den der og kører igennem her. En lille små dimser. Så lad os se. Skal det hele lægge sådan nogenlunde? Ellers skal man lægge den lidt skråt. Vi har en ballon der. Vi har en ballon der. Skal vi have den næsten lige her, ikke? Ikke noget? Op. Sådan der, tror jeg. Sådan der. Jeg håber, den sidder. Ryk den lige lidt højere op. Der. Og den her ned. Sådan der. Og jeg rejser dem op. Sådan der. Åh nej, nu er der kommet mønster i. I hvor jeg dog hader sådan noget der. Kan I ikke se det? Se her. Det ser sgu da ikke godt ud. Der er bare ingenting, der må lykkes her. Gør vi sådan. Og så kan man jo gemme dem her også til en anden god gang. Så har vi tre ballonger her. Sådan der. Så der lige, det var ikke der, det var her. Så den der, der hører til her. Se, og der har der er også de her i små med stjerner og krøller. Man også kan bruge. Nå, lad os så se. Så skal vi lige beslutte os, hvilken vej den skal vende. Om den skal vende den vej der, eller... Nej, den vej kunne det bare ikke være. Det skal være den her vej. Ej, hvor det driller lige nu. Okay. Jeg limer det altså lige fast nu. Hanne, hvorfor skriver du, hvorfor mund? Hej, de skriver, ja, man bliver ved med at være 29. Det er nemlig rigtig hejlig. Og Hanne skriver, du skulle klage. Jeg kunne være din mor. Ja, hvis det ikke var, fordi du har været så generet, så kunne du godt have været min mor. En ung mor måske. Jeg klister lige den på først. Det skulle vi jo ikke. Så skal den der bukkes ned af, sådan her. Min mor, hun... nu skal jeg se. Jeg er 44 plus 3, det er 47. Det er min storebror, han er 47. Og så min mor 67. Nu håber jeg, at det er det rigtige, jeg gør her. Ellers er der ikke noget at gøre ved det. Så må vi bare prøve den.
har jeg nu gjort? Jo, det var der i det. Hey, Pia. Sådan der. Fordi så skal den her op her. Jeg kan bare lige have den til at sidde. Rigtigt. Hvorfor synes jeg slet ikke, at det passer? Fordi det måske var den anden side, jeg skulle have brugt. Ja. For pokker. Nå, kan jeg så ikke nå at gøre det med den her? så kan vi jo ikke gøre sådan jo. Skal man gøre det på hovedet? Ej, Viva, jeg laver lige to nye af de der. Jeg skal heller lige lade dem ligge her, sådan, så jeg ved, at det er til skræk og advarsel, det der. Nemt, den passer der nu? Nej. Det er den der, der passer. Ja, og det kan jeg ikke. Og Helle skriver, nøj, hvor nettet driller i dag. Og går i sort. Ja. Vi prøver lige en gang til, ikke? Alle gode gange to, siger vi. Og så skal vi faktisk... lave en til at dem her oppe til den der. Så det er alle gode gange 3. Vi prøver lige igen. Jeg kører lige den her. Kan jeg ikke nogen af til. Nu sætter vi lige den her rigtigt. Sådan der. Vi kører lige den her igennem. Vi satser på det bedste, og frygter det værste. Det er hårdt det her. Jeg hader den her maskine. Jeg kunne selvfølgelig også bare bruge den elektriske. Ej, se nu der. Det er også det, jeg skulle da have skåret dem ud på forhånd, hva'? Nu er de helt bøjet her. Hold nu kæft. Vi tager lige noget nyt tape. Så smider jeg lige det her. Der kommer så. Det gider jeg ikke kigge på. Vi har tapen der. Vi lægger lige den der derop, så vi ikke blander nogen. Vi kan lige køre den her helt op til. Og jeg går ud til kanten. Og jeg lægger ud til den kant. Der er mange kanter, man skal holde øje med her. Sådan der. Vi prøver igen. Jeg rejser mig lige op. Min søde tæve, hun kan ikke rigtig lide det, når jeg kører den der maskine der. Fordi der var en gang, der klokkede den så meget, så hun fik et mega hammerende chok.
tager lige et stykke karton mere her. Så nu bliver det sådan okay. Og tapen fik jeg ikke kørt på min hånd. Sådan der. Den er hel. Vi tager den næste. Sætter vi den her herop. Så vi kan holde lidt på det. Vi krydser fingre. Og den anden vej her. Kører vi lige ned. Sådan der. Sådan der. Og denne her gang limer jeg ingenting, for jeg er 100% sikker på, at det bare sidder lige i skabet. Vi tager så lige den grønne her. Og skal have klippet to stykker af den. Sætter vi den her ned, så vi har ikke så meget, vi skal klippe af. Men det skal vi ikke have med. Sådan der. Så kører vi den lige igennem en gang til. Så kan vi bare klippe den der kanter i der, det er fint nok. Vi tager vist lige noget nyt tape her. Sådan der. Og så kører vi lige ned her. Så. Og igennem her. Sådan. Sådan der. Så har vi to stykker og to stykker. Fine bambino. Og så håber jeg ikke, at jeg skal bruge den her mere nu. Så den lige væk herovre. Sådan der. Og så røven i sædet igen. Nå, lad os se. Vi skal bruge sådan en her til den her i hvert fald. Det er 100%. Sådan der. Eller skulle man tage det hvide? Nej, nu holder vi os til det her. Og vi skal have dem her. Og nu skal vi have den her til at sidde rigtigt jo. Sådan der. Og sådan der. Vi klipper lige hurtigt den her. Sådan der. Det blev skævt. Det må helst ikke være skævt. Sådan.
Væk med det her. Sådan der. Hvis vi nu klister den her på, så kan det vel ikke gå helt galt i byen, kan det der? Tror jeg det. Den er da meget stor på forhold til den anden. Nå, jeg tror man kunne se vedkant. Nå. Det kan man så ikke. Ej, vi gør sådan her. Så det jeg gør, det er, at jeg klister lige. Det gør jeg ikke, nej. Vi skal have den der til at falde ned. Hvordan fanden gør vi så det? Lad os så se her. Det vil sige, at vi skal have den anden vej, så den falder ned den her vej. Så den skal hedde sådan her. Så den falder den vej ned, ikke? Ellers må Heidi skulle komme over og hjælpe mig. Den skal være sådan her, når den falder ned. Og den her, den skal op, tror jeg. Det vil sige, den her skal faktisk... Den skal væk. Ja, det skal den faktisk. Fordi så når man gør sådan her, så sidder den sammen der. Og så tager man den op her. Kan vi se. Op her og bukker ned her. Så den her skal limes på den her. Så kan vi lægge den ned, og så kan man opstå. Quick! Yes! Så det vi gør, det er, at vi limer den fast på den her. Der. Den lægger man alene, ligger derinde og limer her. Sådan der. Jo. Hold så med at dreje. Hold op med at dreje, siger jeg. Sådan der, tror jeg. Så tager vi den der. Og hvis ikke det lykkes den her gang, ikke? Så laver jeg altså et andet slags kort. Så lader jeg Heidi om sådan noget her. Hej Lenny, og velkommen til. Hej Annette, og velkommen til. Sådan der. Åh, den anden vej. Sådan der. Se så her. Ta-ta! Det kunne lykkes. Hurra! Ja, hvad siger I så? Kan vi lige se, om den passer? Så skal den lige passe, den ikke passer. Ej, så går jeg... Så lukker jeg ned. Så gider jeg ikke mere. Ah nej, se her. Se så her. Halli-halløj, taler. Sådan der. Fordi så kommer den her nemlig. Den skal vi også lige have klippet til. Sådan der. Den kan vi ikke bruge til noget. Den var lige lille nok. Fordi så den her, den kommer jo herned og ligge jo. Se der. Sådan der. Ikke? Der. Og så synes jeg, vi skal lave nogle hvide dem, så vi kan putte ind her med hvide balloner og hvidt der og der og der. Så ved I hvad? Vi kan bruge den her, som vi havde klippet i stykker i forvejen. Vi starter lige med at lime den her fast egentlig.
Så får vi den her ind på her. Jeg kan godt mærke, at det, der går lang tid imellem, før jeg laver kort. Det kan jeg godt mærke. Jeg tror, jeg skal til at lave lidt flere kort igen. Fordi jeg synes, jeg mister grebet lidt mere at lave kort. Det er jo ikke så godt. Det kan vi ikke have. Vi kan ikke tjuske med det. Sådan der. Nu har jeg jo så meget pænt pyntepapir, så kan man jo lige så godt bruge det jo. Selvom det kan man jo sagtens bruge til sin junk journals. Ikke også, Heidi? Og ellers så farver vi bare vores papirer. Ikke Hanne og Helle. Sådan der. Fordi så hernede, så laver vi en lille forhøjning her, hvor det er, vi skriver happy birthday. Ja. Og den her kommer op her med det hvide dimsedut der. Og så kan vi lige prøve at passe på, når det er, vi tager det ud, fordi så skal vi putte det ind i her med det samme. Det bliver vi nødt til at vente med så. Vi bliver nødt til at lave checkerkortet her først. Det bliver vi lige nødt til at gøre. But, but, but. Hvor gør jeg dem? De står lige der. Nå, du synes også, at det er på tide, jeg laver nogle flere kort, Hanne. Eller er det nemlig til, at vi farver papir? Ej, ved I hvad, der bare står her? Min kaffe. Det går ikke. Skål i kaffe. Åh, det var godt. Vi har jo allerede snakket en del her. Nå, vi skal jo have den her ind og lægge her i. Det bedste, man kan gøre, det er lidt øvst, det er de da ikke lige taget højde for, at man kan se det plastik igennem her. Det synes jeg sgu ikke, det synes jeg da ikke er i orden. Jeg ved, om jeg selv kan klippe det af, men uden at ødelægge det hele. Åh, jeg tør næsten ikke, kender I det? Men prøv at se her, kanten her. Alt det hvide der, det er jo noget, der kommer til at være udover. Det er de da ikke lige taget højde for. Det er måske ikke... Måske er det fordi, de ikke har lavet dem her til at kan lave det med den her, måske. Det ved jeg ikke. Nå, vi propper noget glimmer i, så kan man ikke se det. Vi lægger ikke mærke til det. Nå. Vi finder lige vores... Ja, nu har jeg rykket rundt på det hele her. Jo, det har vi hernede. Mit bossing. Ikke det? Oh. Ah. Hold lige op med det der. Der var mit bossing. Helt underligt, jeg har fået alle de ting, som der ellers stod langt væk. Til at være lige under mig, og nu kan jeg ikke finde det. Jeg propper lige noget antistatisk pulver i, for ikke at de sidder for fast. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi bruger noget guld her, bare for at få noget andet end bare lige grøn. Fordi det kan jo ikke være grøn, grøn, grøn. Så jeg tænker, vi skal også have noget guld. Men vi skal lige have dem der på først. Hanne skrev, at det ville være dejligt at se din kort. Ja, jeg skal nok prøve, Hanne. Og Annette skriver, du må i gang med at lave nogle flere kort. Du er garanteret. Nej, du kan garanteret lave en masse fedt. Det håber jeg, at jeg kan. Det er jo ikke sikkert. Det ved man aldrig. Vi kigger på det. Så har jeg glædet meget. Nå, jeg har købt den her jo. Og jeg har også købt den rigtige, der hedder Fabri-Tac. Og hold da fast, den er dyr. Jeg vil ikke sige nogen priser. Det er også lige meget.
Nå, det prøver jeg lige på her. Den her, der er ikke vand i, så der er ikke noget papir, der kan krølle på det. Og det er jo det, der synes, at der er fordel med det her. Men hold fast, hvor det stinker. Og det virkelig stinker. Så har jeg lige lampe og det hele med her. Tak. Nå, så sætter vi den her på. Og det er lige det her, så der ikke kommer noget lim på der. Vi skal have den der. Sådan der. Hov, hov. Jeg kan godt klemme det der. Hvis man når lige at nuller limen væk, så er det rigtig godt. Og ellers så sætter det sig fast, så kan du ikke fjerne det igen. Så man skal lige være lidt hurtig. Altså, det var ikke heroppe. Det var ikke hurtigt nok. Nå. Ærgerlig, ærgerlig. Sunny boy. Tak, Annette. Annette skriver, det ved jeg, du kan. Ja. Jeg kan da lave lidt forskellige kort. Der kommer faktisk her om snart, at jeg laver et fold ud kort. Og det er noget, jeg har lavet for snart 2 år siden. Det var mit første kort faktisk, jeg lavede. Og jeg tænker, det vil jeg gerne dele med jer. Så det laver her. Jeg har sat, jeg har vist nok sat det op. Den kan jeg sgu da ikke bruge det til. Det er en smart en, jeg har købt her. Det er silhouette-værktøj. Den er altså rigtig, rigtig god til lige at gøre sådan her med. Tror jeg nok. Når den kommer der. Det er en god idé altid at tage den her af, inden at I putter dimser i. Hvor begynder I at putte dimser i, og I skal have det her af, så ryger jeres dimser altså ud over det hele. Bare lige sådan et godt trick her. Jeg bare se her. Det er næsten lige før, at de har væltet ud over kanten her. Se lige. Ej, de er flotte. Bare, prøv lige kig. Wow. Bling, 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 siger der bare. Det er lige mig. Og så har vi selvfølgelig også værktøj fra Novo. Og dem putter vi jo selvfølgelig hernede i. Sådan der. Ja, nu har jeg prøvet antistatisk dims på den her øjeblik. Det gør vi lige hurtigt. Der er sådan et lille trick, at når der ikke skal samle noget op, så prop det der antistatisk pulver i også her. Fordi så er I sikre på, at det ikke sidder fast på. Så når der ikke så fjerner den, så ryger alt glimmet ud over det hele, ligesom jeg er ved at få gjort her. Ej, se. Gjorde det alligevel. Tunge lige i munden. Sådan der. Og så lige lidt det her i midten også. Sådan der. Helt med jer små venner. Jeg skynder mig lige at lægge låg på den her. Og sætte væk, inden jeg får væltet den. Så når vi har gjort det, så skal vi lige have proppet noget lim på her. Og det gør vi bare i kanterne her. Fordi så er det smarte der, at man kan lægge det grønne på bagefter. Og nu skal man ikke tage det så meget i detaljer, fordi at vi lægger jo noget ned i nogle af felterne her. Og der skal jo gerne være plads til, at vi lige kan lægge dem ned på. Hvad laver du, lille Sofus? Ja, min lille buff, han fyldte 4 år i mandags. Jeg fik ikke engang sat et billede op eller noget som helst. Det er bare typisk.
Nå. Skal vi satse på, at den bare er lige skabet nu, eller hvad? Det går. Så tager vi det grønne her. Kom nu, kom nu, kom nu. Åh nej, det kan vi jo ikke. Den skal jo ikke dække ud til kanten, jo. Oh no. Så, det var ikke så godt. Så nu ryger det altså ud. Hold nu op, mand. Det kører godt her. I det lille hus. Hva? Se nu her. Alt glimret her, det sidder ude på limen. Så gør vi bare noget andet. Prøv bare den her. Oh my god. Fremover så lægger jeg det fandme på det her. Skal vi se. Hvor langt ned skal vi have den egentlig? Jeg er slet ikke god til det her shaker noget her. Hvis jeg springer den derovre, den gider jeg ikke. Kan jeg se, om jeg kan pille noget af det fra? Det kan jeg ikke. Men det skal vi. Fordi alt det, der sidder nede i kanten her, det skal jo væk. Det kan vi ikke bruge. Det er lige før, jeg vil sige, at vi skal have lavet et nyt. Hernede også. Og her. Hold fast et pillearbejde, mand. Og det var den første time, der lige kørte der. Nu troede jeg ellers bare lige, at det ville bare lige flaske sig alt sammen. Fordi jeg netop havde skåret papiret på forhånd. Men nej, så heldig har man ikke lov at være. Jeg bliver altså nødt til at bruge det grønne her. I sagde for hurtigt, at jeg var god til at lave kort. Eller ja. Godt kunne finde ud af det. Det kan jeg ikke. Jeg er så elendig til at lave sådan noget her. Shaker noget. Men jeg gør det troligt hver gang alligevel. Det er lidt sjovt, ikke? Men nu var det jo ligesom shaker. Halløj, der var på menuen her i dag. Kom nu af. Vi vil prøve lige igen. Så prøver jeg bare lige på her. Og håber på, at det bare sidder lige skabet. Den her gang. Og selv det glimmer. Nå, godt der er en håndstøvsuger. Det kunne også være, at jeg bare skulle have brugt den her til at starte med. Fordi så havde jeg lige et par sekunder til at rykke tingene med. Eller min bogbinder lige med selvfølgelig. Nå. Jamen det skal nok lykkes på en eller anden måde. Det plejer det jo. Om ikke andet, så smider vi lortet ud, og så laver vi noget helt andet. Jeg er ligeglad. Hvis ikke man prøver, så kan man heller ikke finde ud af, om man kan finde ud af det. Nå, nu skal vi lige se her. Hvis vi nu lægger den her ned under, så kan vi jo nogenlunde vurdere. Nej, vi tager den her. Se, hvis vi lægger den der. Vender vi den lige op, så den vender den rigtige vej her.
Sådan der. Giv lige slip. Sådan der. Så kan vi se, det er ikke særlig meget, at vi skal bruge udsiderne. Så hvis vi sætter den her ned her. Nu tror jeg faktisk, den passer. Se, det gør den. Se nu der. Hold da. Ja. Vi skulle bare have brugt den skabelon der til at starte med. Nu har vi lige fået en guldlimmer ind ned her. Det skal vi ikke have. Sådan der. Og her prøver vi alligevel noget ned i, så der gør det ikke så meget, at man har lidt lige. Men det er bare mere for at nulle og dullede alt det her i. Ja, jeg har hunde med glimmerpels. Og fordi at jeg har gået og sorteret nogle nye bånd, jeg har fået hjem. Og der sidder glimmer på. Eller det vil sige, det er nogle bånd, jeg har fået. Navnet må jeg ikke nævne, men det er også lige meget. Og der er jeg vildt meget glimmer på det. Så jeg havde simpelthen glimmer på hænder og ja, på mit toiletpapir, da jeg skulle tørre mig. Åh, ja. Nå, det bliver da fint nok alligevel, hva'? Tror I ikke? Jeg sidder bare lige og ser, om jeg kan fjerne alt det der lim, der ellers sidder. Hov, det var ikke den. Det er den her, der er hørt her til. Gør mig lige den her langt væk. Den gider vi ikke have. Ikke lige nu i hvert fald. Nå. Så langt, så godt. Så skulle vi have den hvide her. Og så skulle vi lige køre den her igennem, så vi kan få nogle af de her fede detaljer med på vores ark. Og så skal vi selvfølgelig vende den rigtige vej her. Sådan der. Sådan. Vi lægger lige den der derop. Vi lægger lige den der derned. Propper lige noget tape på. Den var der. Sådan der. Yes. Den er i vinkel. Lad os se. Og så skal de hurtigt også have fjernet. Alle de der glimmerhaløj, der ligger. Det er svært at sidde ned og køre den her rundt. Sådan, når man ingen kræfter har. Sådan. Så bliver vi nok nødt til lige at tage den her plade med. Den skal jeg jo snart have skyldt ud. Den kan jeg snart ikke mere. Men okay, den er så skyldig, at jeg kun skal skifte en plade ud ad gangen. Og det er ret fedt faktisk. Nå, det skal I bare se løjer. Så tager vi lige den her. Se, der har været glimmer på en gang. Kan I se det? Jeg har nemlig lavet med glimmer tidligere. Men ikke det her glimmer. Hov. Oh. Jeg er lige langt på. Vi fjerner lige det her tappengurt her. Sådan der. Sådan der. Og så ruller vi. Og den tør jeg ikke bruge på min hunde. Så bliver de sgu helt skaldet. Men okay, så er jeg fri for at trimme dem. Ej, det ville sgu være sundt. Så, og hvis jeg nu også lige skulle have lidt her for mig selv her. Sådan der. Så. Og jeg glemmer væk. Tju-tju. Jeg tænker, vi skal lige have lige med den her på her. Og der bruger vi altså bare den her igen. Jeg lægger lige den der herop, så det ikke skinner fra mine lamper. Jeg har en ekstra lampe herover nu, så nu har jeg fået meget mere lys på bordet. Det er rigtig lækkert.
Hvorfor kan man ikke gøre det egentlig? Skulle man ikke kunne lægge den ned sådan her? Det er måske dumt, at jeg havde fået limet begge siderne på. Jeg prøver lige noget her. Nej, se, det er også glimmer. Sådan der. Jeg har lagt den lidt ned her. Kusser væk glimmer. Sådan der. Ja, så kan vi nemlig lægge ned. Og så kan vi skrive hernede under. Der er det jo bare sådan en lille firkant. Sådan der. Så. Og så kan man bukke den op. Hold nu fast. Jeg er altså stolt af mig selv. Jeg gjorde det. Helle skriver, en lille symaskinebørste er god til at børste glimret væk. Og det var da en meget god idé egentlig. Og Hanne skriver, min gamle kat elskede at blive støvsuget. Okay. Hold da. Helle, du må lige tage et billede af den der symaskinebørste og så sæt op. Fordi det vil jeg da gerne se. Men det er for en smart en. Og Hanne, mine hunde, de kan slet ikke lide støvsugeren. Jeg er da så færdig. Og min kat, han er bare bange. Han er virkelig bange. Så nu sætter jeg den jo sådan her. Fordi så skulle vi gerne kunne lægge den lige op. Så. Næsten. Næsten lige op til. Det bliver da meget pænt det her. Og så skal vi lige have lavet et par snore ned her, tror jeg. Og så tror jeg, jeg popper et eller andet hen over her. Ved du hvad? Vi bruger det her til en 40-års fødselsdag. Så vi laver 40, og så skriver vi 40 hernede. Og så laver jeg et eller andet smart med det her herude i siden her. Det kan også godt være, at jeg laver det om. Man ved det aldrig. Sådan der. Man kan jo ikke sælge et produkt, der ser ud af helvede til. Man skal selv være tilfreds med det, man laver. Åh ja, sådan. Se så. Jeg tror altså, det bliver rigtig, rigtig godt det her. Nå, lad os se, om vi kan finde ud af det her. Hvis vi vender den om, uden at gøre for mange anstrengelser her. Sådan der. Nej, så er også lige lavet en fin hvid kant. Ja, det kunne man faktisk godt bruge. Men det gør vi ikke. Nå, nu tager jeg altså min bogbinder lige. Hvis jeg kan finde den. Det gør jeg nemlig ikke, nej. Jeg tror, det er derfor, jeg har sat de andre frem her. Jeg har stadigvæk ikke fået pakket min pose ud, efter jeg har været over ved med Heidi. Nå. Vi prøver at gøre sådan her så. Se, det var også en af de her tools her, der var sammen med den her. Og så nogle andre ting også i, som jeg har købt hos Hensis Hobbyverden. Det gør det meget nemmere, synes jeg. Og den her, den er jo lige til at løfte dutter op med her. Altså hvis de vil. Sådan der. Så jeg tænker, der er sgu ned her.
skal jo lige have den op igen her. Jeg skal jo lige have noget lim på. Jeg bliver nødt til at hente en lim 2 sekunder. Jeg har dem stående lige her ved siden af også. Jeg har næsten lige fyldt nogle stykker. Og jeg er også i gang med at rydde op i min lim. Selvom jeg lige har været inde og købe en masse lim. Jo, og så har jeg købt en ny skærer. Og det har jeg gjort, fordi jeg har jo den skærer der, som I plejer at se. Og den skærer går kun til 11,5, og så kan man ikke se resten. Og jeg bruger altid noget, der er større end 11,5. Så det er rigtig øv. Så jeg har købt den, der er nummer større. Og så kan jeg bare bruge den, jeg har nu til, til når jeg skal på messer og sådan noget. Eller noget scrap noget med nogen. Så sidder den dernede i. Og så bagefter så propper vi glossy acid på. Så der også var lidt sådan et bling bling noget der. Sådan der. Sådan der. Trækker en lidning ned her. Jo, noget af et pillearbejde det her. Jeg satte mod i. Sådan der. Og så kan I bare se her, hernede, der er der en pakke. Den vil jeg også gerne lige have med over. Den er her der. Så se om vi kan prøve at prikke dem ud stille og roligt sådan her. Jeg nu lige putter lim på med det samme. Nu se om det lykkes her. Ej, hvor er det smart. Hvis man synes. Jeg synes, det er smart. Sådan der, så skal man lige trykke dem ned. Så det kan man snart se i en pakke. Passer det ikke meget godt til en mandig, der bliver 40? Ah, der er sgu ikke mere lim tilbage der. Du der ikke. Op igen. Nu prøver lige igen. Det er noget, der skulle blive tørt. Oh. Det kan vi jo ikke have. Sådan der. Vi må stille og roligt her. Så. Så lige det nederste her. Hov, der var heller ikke noget lim på. Så skal vi lige have den anden her også. Få lige lim på. Og så kan man selv farvelægge dem også, hvis man har lyst til det. Man kunne for eksempel bruge den her glittermarker. Eller man kan bruge noget Nuvo Drops. Der er det heller ikke nødvendigt at putte dem her i, hvis det er, at man bare putter Nuvo Drops på. Det kunne man også godt gøre. Det er kun fantasien, der sætter grænser her. Kom nu af her, lille ven. Det er man på forkert vej.
Sådan der. Jeg undskylder, at jeg ikke er så hurtig til det her. Den der kan vi godt blive væk. Væk med dig. Helle skriver, der er opsprættet i den ene ende og børste i den anden ende. Sådan en smart en har jeg ikke. Jeg har slet ikke nogen opsprætter faktisk. Det er lidt dårligt, det burde jeg faktisk have. Når nu er jeg syr mit papir. Og stof, og hvad jeg ellers finder på. Sådan der. Så mangler vi en enkel på den her. Sådan der. Hvor finder vi den henne? Når det er op, tror jeg. Det var derop. Det var ikke der. Det her. Hold, det er altså også bare sådan nogle små dimser. Og der var kremelin på. De er altså virkelig, virkelig små. Ligesom da jeg skulle lave min lille mikroskopiske chunk journal. Jeg skulle være med i en udfordring, om at det skulle være så småt, så småt, så småt. Og så var det lige meget, hvad det var, man lavede. Nå, så tager vi også her. Det her træ her. Det er heldigvis noget større. Men kan I se sådan figuren i det? Noget. Sådan der. Lidt mere her. Og en mere. Whoopsie. Du skal ikke drille mig, fordi den er tørret ud, kan jeg se. Sådan. Se der, se der. Jeg ved ikke rigtig, om jeg også skal tage de der. De sløjferne. Nej, det tror jeg ikke. Vi tager heroppe. Kan lige finde ud af, hvor vi er henne. Vi er her. Og vi skal lige putte lim her. Hvor sidder den? Nå, flower. Kan du lige lade være med det, Ben? Lige med de her små. Sådan der. Det har været meget nemmere, hvis man bare har kunne lægge den direkte på. Men det er desværre. Tunge lige i munden, og han sådan.
Det er lige her, ven. Sådan der. Jeg havde, når limen begynder at tørre ud. Jamen, er færdig. Altså her, der sidder, synes jeg, at stjernerne sidder så tæt på ballonen, så der vil jeg ikke rigtig proppe noget i. Det kan bare drille. Selvfølgelig skal det drille. Kom nu op og ligge. Sådan der. Så mangler vi tre mere. Nej, hvad der? Nej, det var ikke den. Den var her. Så er det så, vi skal gøre op med os selv, om vi har lyst til at farve alle de her hvide halvøjer. Eller om vi bare skal lade dem være hvide. Fordi det er jo pænt nok, at det bare er sådan der. Jeg tænker, at jeg godt lige vil have noget ind i den der stjerne der. Ikke alle stjernerne, men der er lige de store her, tænker jeg. Sådan der. De små stjerner kan vi jo bruge hernede. Så vi gemmer lige den her. Lægger den lige herovre. Lige så forsigtigt. Sådan der. Godt. Så skal vi have lavet den der stopklods. Altså man kunne jo i og for sig. Heidi, plejer du at lime den fast herpå? Eller plejer den bare at være sådan her, så man kan løfte den af, og hvad man ellers har lyst til? Helle skriver, at det bliver flot, super flot, piger. Og kan i hvert fald sagtens bruges til en 40-års fødselsdag. Det var godt, det er jeg glad for at høre. Den er lidt skæv her, det skal vi lige have rettet til her. Ja, det tænker jeg også, Helle. Helle skriver, at de skal være hvide, ligesom på kortet. Og fordi hvis man propper gloss i sådan en bog, så æber det sådan lidt ud, på grund af, at vi har bling bling i ballongerne. Og så har vi det her pæne grønne. Ej, se hvad jeg lige gjorde. Hold nu kæft. Bare fordi der var en lille hvid kant, så ville jeg bare klippe den af. Ej. Nå, vi bruger lige noget af det her stærke noget her. Hvordan synes du selv, det går, fru Hansson?
Ikke særlig godt. Godt så. Ikke klippe flere hvide kanter af, tak. Okay. Åh, en lille tak for jer. Hold nu op. Hvordan fanden kunne jeg gøre det? Jeg plejer aldrig at klippe sådan noget der. Men det er fordi, når man laver junk journals, så må der ikke være sådan nogle ekstra hvide kanter eller dulidutter på. Så nu skal jeg lige sætte det rigtigt igen, ikke? Sådan der. Jeg var så lige med, at det skulle bare helt fast på. Det gør jeg. Jeg limer den helt fast. Har jeg skrevet, at den skal limes fast? Men det er ikke, som jeg laver det. Nej. Du laver en anderledes en. Og den har jeg lige stundet over på min lille reol, når man kommer ind ad døren. Og det første, jeg lægger mærke til om morgenen. Sammen med Helles. Og sammen med HH Design. Nadja, hun har sendt mig et fint kort også. Og Jytte står derovre. Ja, så kan jeg ikke huske med lige nu. Jo, der står også noget fra fra Lone. Lone har jeg byttet ETC-kort med i den her måned her. Og der har hun lavet sådan et fint lyserødt tag til mig. Sådan der. Så bliver den bare sådan færdig på dem. Og den vender rigtigt. Phew, der fik den reddet. Hvor dum kan man også være, helt ærligt. Ikke? Hvordan kan man klippe den hvide kant af? Oh my god. Nå, jamen så har I set, at sådan skal man altså ikke gøre. Man skal ikke klippe nogen hvide kanter af. At I bare ved det. Hvor kommer den her nu fra? Nå, jeg tager den her. Sådan. Okay, jeg skal lige have en tår af min kaffe nu. Godt. Lad os så se. Vi skal bruge noget af det her. Vi skal ikke bruge dem der. Og den her er da godt nok blevet vinderskæv. Den skal vi lige have puttet på her. Sådan der. Sådan. Og så skal vi have her. Jeg skriver happy birthday. Med det grønne. Og så kan man det på hvid baggrund. Sådan der. Vi lægger lige lidt tape på her. Sådan der. Jeg tager lige den der ned der. Lægger den på der. Og ja. Et kort, der måske ville tage 20 minutter, har jeg taget halvanden time. Men som I alle sammen ved, så laver jeg jo altid ged i det. Altid. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg har ingen anelse. Kan vi lige sætte dem her. Sådan. Og så har jeg et par puder, jeg kan putte ned under, så det kan få en forhøjning. Sådan der. Jeg lægger lige det her væk, så jeg ikke har fået lagt noget papir oven på den nu også. Vi lægger lige det her ind. Do it.
Og den der på. Jeg skal lige vende den her om. Sådan der. Så. Så. Kan det kun blive godt nu. Hej lille sovs. Der er teksterne. Og der er baggrunden. Hvorfor brugte jeg nu egentlig taget ikke min mini-halløj der? Nå, det kan vi da bruge til, når jeg skal lave tallene. Laver vi det her først. Sådan der. Den sætter vi lige over med det samme, så de ikke bliver væk. Det vil jeg ikke synes om, hvis de pludselig bliver væk. Oh. Sådan der. Super, skal du holde op med det der? Han tror, han er kat og skal græsklør i græsetræet. Super, stop så. Og her kommer bogstaverne. Det ser godt ud. Søfos. Hanne skriver, det er skåret ud i pap. Hihi. Hvad er det, der er skåret ud i pap? Hanne. Vi har skåret det helt ud i pap. Kan I så forstå det? Det er skåret ud i pap. Er det sådan, jeg skulle fatte den? Sofus, stop så. Læg dig ned. Læg dig ned. Jeg gider ikke det der. Sådan der. Jeg gætter på den her til her. Ej, hvor fint. Og så kan man til at lægge der. Så vi kan lige limpe den på med det samme her. Og vi tager min bogbinderlim selvfølgelig. Det er ikke sådan, at det er, at man er blevet forbindt med en slags lim, så er det kun det, der kan bruges. Og bare se her, nu er der kommet rigtig meget lim på den her. Skal jeg vise et træk. Så i stedet for at smøre det på og alt muligt og tvære alt limen ud. Jo, der er ikke noget lim her. Så ligger I den bare lige på hånden et øjeblik. Bare sådan der. Og så har man fjernet det lim, som der var for meget i. Så. Happy. I'm so happy. Kender ikke den sang? Det er vist en gammel en. Hvis vi lige starter med at prikke de der små dutter ud her. Det vil den bare slet ikke ud, den her. Og der er en der. Væk med dig, lille ven. Der kan jeg ikke bruge. Og så er der dernede. Først, tror jeg. Så er det smart. Måske. Kom nu. Jeg siger, det er godt nok først, det her. Så må vi tvinge den. Sådan der. Måske. Ej, du går ikke i stykker for mig nu. Det gør du bare ikke. Den sidder fast her.
En kniv. Hvor har jeg en kniv? Det har jeg ikke her. Nej, fordi det tænker jeg, det vil jeg ikke få brug for i dag. Nå, hvis vi så lige gør sådan her. Sådan der. Og bag med dig der. Så er vi lige ved at være der. Og så mangler jeg bare lige at køre de der 40 ud. Det gør altså lidt ondt at prikke den her ind i fingeren, skal jeg lige så sige. Og i går stak jeg en nål i fingeren på mig selv. Det er så smart. Alle de der små dutter der, der sidder i. Jeg må troede helt, at jeg har taget det her. Men nu skulle det jo være noget med Tonic Studio. Deres craft kit. Det blev vi nødt til. Eftersom at det er den, jeg har lavet ind. Eller fået en pakke af. Eller ikke fået. Jeg har givet 307 kroner. Som jeg også sagde i starten, så er det altså rigtig, rigtig billigt i forhold til andre, som man får eller køber. Her der får du dice, du får stempler, du får papir, du får no-drops, du får tusser, du får... Ja, alt hvad de har. Og næste måned, der er der sådan noget Expanding Muse med. Jeg sætter den lige her. Sådan der. Og det er i fuld størrelse den her gang. Så det er jo lidt fedt. Jeg ser, det passer meget godt her. Det tror jeg. Prusset! Prusset, lille skat! Hvor? Prusset! Han løste lige. Det synes jeg, jeg fik en chok. Nå, sådan der. Happy birthday. Så skal vi lige have... det her væk fra bordet her. Og vi skal lige have de her dutter op på plads her. Sådan der. Og sådan der. Og. Vi skulle lige have nogle puder frem her. Kom her. Jeg har noget puderværk her. Kan jeg vide, om den kan være inde under? Kan den nok ikke. Så vi klipper den lige op en ekstra gang. Sådan der. Hvad gør I, når det er, I laver de her? Skriver I så, rejs mig op, eller hvad gør I? Hov, se den, nu er der hvid kant igen. Og jeg har lige med den på, så der kan ikke ske noget nu. Hvad gør I der? For at folk de rejser kortet op. Siger man det bare til den, der køber kortet, at man kan rejse kortet? Eller hvad gør man? Fordi når man får sådan et kort her, så er det jo ikke lige det første, jeg ville tænke på, når det var jeg så det jo. Så her skal vi lige have den her. Hvis vi siger... at den skal ligge der. Så hvis vi gør der. Så der. Det er jo sådan nogen, der lige kan jeg se. Så skal jeg lige proppe den her op på her. Sådan der. Og det kan jeg gøre med begge to, så skal jeg ikke have puttet
Så klistret af. Nå. Den var her. Jo, jeg skulle lige have en tand højere op, jo. Hanne skriver, første præmien for din tålmodighed. Ja, ved du hvad, Hanne? Jeg har faktisk ikke tålmodighed, faktisk. Ikke normalt. Normalt, der vil jeg gå fuldstændig i spågen over det. Heidi skriver, jeg siger det til den, der køber kortet. Okay. Og Annette skriver, jeg viser, hvordan kortet virker til den, der køber det. Okay, super. Super, super. Jeg synes mere, det er en første præmie til jer med jeres tålmodighed, og I kan holde ud og sidde og kigge på, at jeg sidder og fumler frem der her. Det synes jeg, der er vildt fedt. Sådan der. Så lægger vi den bare lige op her. Den rigtige vej, selvfølgelig. Bare lige skubber den til her. Sådan der. Der er ikke puttet. Jeg fjerner det der dut der. Kom så af. Kom af, når jeg siger det. Sådan der. Jeg siger cirka ud for den der streg der. Jo, kan vi selvfølgelig lige vente den rigtigt, ikke? Hvis vi gør sådan her, passer det så ikke meget godt. Det tror jeg. Se! Hold nu op. Happy birthday! Sådan der. Nu skulle vi også have lavet nogle snore der, og der tror jeg, vi tager... Ja, hvad tager vi der? Der kunne vi godt tage noget Nuvo Drops. De hvide der faktisk, ja. Okay, hvad? Sådan tager jeg lige. Skal vi se, om jeg kan finde den herovre. Det står lige der. Ej, så skal den næsten være med glitter, skal det ikke? Eller? Nej, vi tager en almindelig hvid. Sådan der. Prøv at se, alle sammen er stort set faldet ud af den. Ej, der er stadig meget tilbage. Det er de der 40 der. Og der har jeg fundet den fra Dixiecraft. Den der laver AEO, og de store bogstaver. Jeg fik ikke købt den. Den der, og jeg fik heller ikke købt den der. Og den her, den hedder bare... der. MD0141. Sådan der. Okay, så skal man skille den med. Ah, det gør jeg altså ikke. Det gider jeg ikke. Jeg kan skille den med. Kom nu her. Så må vi bare gøre sådan her. Jeg må lægge den sådan der, så får jeg godt nok mange bogstaver med. Nå, det er der ikke noget. Det tager vi som en udfordring. Ikke? Var det ikke det, vi skulle gøre? Sådan der. Kan det være, at de kan skrive noget bagefter? Ej, vent lidt. Hvis vi lige trækker den lidt højere op her. Vi tager lige sådan her, fordi så kan vi da få hele alfabetet. Så har vi det da. Til den anden god gang. Oh. Jeg ligner sgu da starte Arne Svartsnikker, sådan som jeg får drejet rundt her i dag. Sådan der. Sådan.
Og det var den der. Væk med den der. Så det falder af for et godt ord her. Så lige pas på. Vi skal bruge 4. Og vi skal bruge 0, og det er der ikke noget, der hedder. Så det er et O. Nu falder 7 til. Se, nu falder de alle sammen af. Nu skal vi lige passe på her. Væk med det der. Så kunne det godt være, at det er nogle sort Novo, jeg så skulle bruge. Til de der. Og nu vi har 40. Godt nok et ordentligt 0 der bagpå. Jeg tager lige den sorte i stedet for. Så har vi også snart været i gang i 2 timer. Kan vi lige se her. Vi kan lige gøre det ud på den her. Sådan, ja. Jeg vil måske slet ikke klikke helt ned. Oh, jo. Nå, det er jo på grund af det der jo. Det er jo klart. Sådan her. Sådan. Det kom godt nok meget ud derop. Og så skal vi lige have dem her og lægge forsigtigt på. Skubbet på sådan som et skilt henover. Jeg tør næsten slet ikke at sætte ned i. Så er vi der. Og så kan vi sætte nullet på den anden side. Jeg lige skriver, at jeg viser det, men tænker da også, at man kan sætte en lille klistermærke på, hvis du putter den i en plastikpose. Han skriver, ja, gab, nej, det har været spændende. Nu det er et herrekort, ville jeg tage noget stift hvidt snor. Og Nette skriver, Baker's Twine. Det vil være flot. Ja. Men det brugte jeg ikke. Wow. Hold da så færdigt. Ordentligt nul der her. Nå, det bliver sådan her. Så bliver vi færdige. Se så. Det bliver sådan så, det nu vil jeg putte på. Det er Crystal Drops. Og den hedder Gloss, og så hedder den Ebony Black. Og den ved jeg helt tilfældigvis, at de har hos Pinterest Hobbyverden. Sådan der, kære venner.
så bliver det ikke anderledes. Det var holdt hårdt, meget hårdt. Rigtig hårdt, faktisk. Også fordi man lige pludselig skulle lave om på det og alt muligt og noget. Men ja. Jeg synes da, det er blevet flot. Det synes jeg da. Jeg kan godt se, at jeg skal lige sidde og nulle noget af det der lim fra nogle af stederne. Men det skal nok komme. Det skal nok komme. Og så når det er tørt det her oppe, så skal jeg så også lige have lavet et skrivefelt til bagsiden. Så folk også kan lige skrive en hilsen. Men jeg tror da bestemt, at det falder i god jord, den her. Det er kort. Men så ser den bare sådan ud. Hej, de skriver, det blev da flot, eller godt. Og Annette skriver, det blev da et flot kort. Jamen, tusind tak alle sammen. Og tak fordi I fulgte med hele vejen. Det er godt nok en lang film, 2 timer. Men sådan er det, når det er, at der er noget, der laver ged, så tager det sgu længere tid, end hvad man lige regner. Så, ja. Jeg blev også helt træt nu. Hold nu op. Men tak fordi I kiggede med. Det var super, super dejligt, at I var med mig. Det var super hyggeligt. Ikke uhyggeligt. Jo, det kan man også sige, men hyggeligt. Og så må I have en fortsat god aften, hvis der er, I ikke hopper i seng. Og ellers må I sove godt, når I kommer dertil. Og der går lige nogle dage. Undskyld. Der går lige et par dage, før der kommer en kaffefilm op. Kaffepausefilm. Jeg vil gerne lige have tingene i orden herhjemme. Og så lover jeg, så kommer der rigtig mange film. Og jeg har bare så mange idéer i mit hoved, at jeg er ved at springe, altså. Og jeg når ikke at lave halvdelen af det, jeg gerne vil. Men jeg er begyndt at skrive ned nu, når det er, jeg kommer i tanker med, så skriv ned. Så det er rigtig godt. Men kan I nu have det godt? Nu bliver jeg godt nok træt. Vi ses. Og pas på jer selv og hinanden. Vi ved aldrig, hvor længe vi har hinanden jo. Så ja. Hej hej.